I denne video kigger vi nærmere på Verdilholm og vurderer, hvordan platformen passer ind i den voksende interesse for AI-baseret handel i Danmark. Når man sammenligner moderne handelsværktøjer, handler det ikke kun om design, men om funktioner, gennemsigtighed, automatisering og hvor nemt det er at komme i gang. Verdilholm præsenterer sig som en løsning til brugere, der vil følge markederne mere effektivt og arbejde med data, signaler og automatiserede processer. Det er især relevant for personer, der interesserer sig for krypto, valuta, CFD og bread markedsanalyse. I en sammenligning ser man typisk på, om platformen tilbyder en enkel brugeroplevelse, relevante værktøjer og en struktur, der gør det lettere at træffe beslutninger. Det er også vigtigt at sammenligne forventninger med virkeligheden. AI-værktøjer kan hjælpe med overblik og tempo, men de kan ikke fjerne risikoen i handel. Markeder ændrer sig hurtigt, og selv gode systemer kan give tab. Derfor bør man altid vurdere funktioner, gebyrer, tilgængelighed og vilkår, før man opretter sig. Hvis du sammenligner Verdilholm med andre handelsplatformer, er de vigtigste spørgsmål: hvor automatiseret er løsningen, hvor tydeligt forklares strategierne, og hvor meget kontrol har brugeren selv. Netop de ting afgør ofte, om en platform føles stærk, gennemsigtig og brugbar i praksis. Kort sagt, Verdilholm er værd at undersøge nærmere, hvis du vil sammenligne AI-handel og markedsværktøjer i 2026. Men husk altid, at dette er information og ikke investeringsrådgivning. Handel medfører risiko, og du kan miste hele eller dele af din kapital.